Hej og velkommen til vores blog. I dag så skal vi lave en fransk fletning hernede til siden. Og du skal bruge faktisk 4. Du skal bruge en børste, en kam, et hårspænde og en elastik. Og du kan også godt bruge en anden farve, men det kommer lidt an på, hvilken farve hår du har. Og starter lige med at dreje lidt her. Det er en meget stor fordel, når man har langt hår. Jeg starter med at tage lidt her, og så tage noget herover. Og så drejer jeg det sådan her, så det kommer sådan lidt væk fra hinanden. Sådan der. Og sådan her, ikke? Når vi har de her dele her, så starter vi med at lægge den ene, gerne den til højre, hen over midten her. Og det tager selvfølgelig lidt længere tid, altså alt efter hvor øvet man er. Men det er meget simpelt, så skifter man sådan her. Det er en meget hurtig, flot frisyre, hvis man bare lige skal i skole eller et eller andet på arbejde eller sådan noget. Man bruger ofte sådan lidt omkring 6 minutter, deromkring 4-6 minutter, hvor blev elastikken af. Den har jeg sat her. Ja, så gør jeg lige sådan her. Sådan der. Den driller lidt, men whatever. Ja, det var lige lidt dårligt, det der. Så skal vi til at bruge hårnålen. Tager den her, og så tager vi en ny. Sådan der. Og så tager vi en ekstra, sætter her. Og det gør ikke noget, håret er lidt løst, det gør det bare lidt funky-agtigt. Og du kan godt lade pandehåret sidde, hvis du har noget, men jeg synes det er pænest, når det bliver sat op. Så det vil jeg så sætte op her. Så bruger jeg så den her. Og sætter her om til siden. Sådan der. Sætter lige her. Så. Den blev ikke helt god, den her. Men det gør jo ikke noget. Så sådan der. Vi ses, hej. Hej. Vi har flere blokke, hvis I vil have. Well.